been looking too hard for something, looking too hard for something, giving it all for nothing, trying too hard to love again. Ooh, looking for. Hej alle sammen, og velkommen til en video. I dag har vi sådan nogle pakker her. Den har jeg faktisk til min fødselsdag, og jeg bliver her snart 7. 8. Ja, 8. Og jeg er lige nu 7, så ja. Lad os komme i gang. Og jeg har modtaget en pakke også. Ja. Ja, og jeg skal lige til at sætte lys op, fordi jeg synes ikke, der er lys. Lyset, det er lidt træt. Jeg er virkelig fan af labuer, så ja, jeg har en labue til. Jeg bare lige vil vise, min ting ligger her. Jeg tegnede det til skole. Ja, den her. Jeg vil vise. Den her side. Men så står der tegnet her. Så her. Den ligger vi lige til side her. En skoletaske. Det er en skolelabue-taske. Det her. Labue. 2 labue. 2. Så ja, jeg ved ikke, om der er sådan en... Jeg er faktisk fint med. Er det fint, at lys siger? Jeg tænker, det var ikke det. Ja, kom nu. Okay. Ja, vi er i gang med at filme YouTube-video. Men bare ved. Jeg skal jeg tænker bare godt have sådan for Erik. Fordi jeg ved bare ikke, hvad min mor har købt. Så ja. Så er der bare lidt sådan her. Nej, sådan. Det her. Jeg føler, det er sådan noget. Okay. Ja, det er sådan noget. Og det her. Poseslik. Det er sådan det er sådan en gavepose. Ja. Det er en stor ting. Det her. Det er også noget, det passer mig virkelig godt sammen. Så ja. Det er sådan noget til at prøve kager. Det er sådan nogle legetøj-agtige ting. Sådan, hvor der er selvlysende. Hvor der er sådan, ja. Det er hestepuslinger. Denne her, den starter jeg lige til sidst. Det er sådan noget pusbobler med sådan noget boblehalløj. Så det her, det er sådan noget squishy-halløj. Men så okay, det her er selvlysende legetøj. Ja, tak. Forskellige. Altså det her til kager. En lille ballon. Og pusballonhæster og slikrus. Sådan, nu kommer vi i gang med Nova. Yes. Endelig blev mig. Som sagt, jeg har modtaget en lidt stor pakke fra Horse, og som sagt, ingen reklame i den her video. Så den tænker jeg vil åbne. Og det er ikke så lang tid, fordi ja, nu skal vi nogle dyr. Men jeg tænker også noget, hun gør det her. Jo, selvom man nok ved det efter. Jeg tog sådan noget af det, og man er mærke til. Jeg kan faktisk ikke rigtig huske. Men jeg er nu en ting, og jeg forstår det. Så jeg kan ikke huske, hvad den anden ting er. Jeg ved ikke, hvilken farve der er på. Men det er lidt svært, for jeg vil sige. Mærkelig pakke. Okay. Ja, det skal jeg nok også have. Okay, så der. Okay, må jeg tage en ting her? Jo, okay, så. Og det store ting. Det er en hund til Mistral. Min hest. Eller part. Ej, den er virkelig flot. Okay, ja, den vidste jeg godt. Det er min vest. Min vest. For Horse. Det er ikke fra Horse, Lila. Hvad er det? Nej. Eller jo, det er købt fra Horse. Men ja, men det er sådan en netagtig. Jeg håber, den kan passe her. Og der er ikke mere. Så har jeg en ting til, fordi mine ridebukser, de gik i stykker, så jeg har fået nogle nye fra Horse, fordi yes, det er de her ridebukser. Det var fordi de andre, de gik i sådan i stykker. Og i det her, der var de bare sådan helt knækkeagtige. Tak fordi I så med på den her video. Husk at like og subscribe. Bye bye!